Anders Dam, er det ikke bare skidehyggeligt det her? Det er sådan en indvejskommunikation. Jeg kontakter dig, jeg laver videoer til dig, jeg laver opslag til dig. Jamen, jeg gør alt muligt for at komme i kontakt med dig. Anders Dam, hvis du ikke kan forstå en vink med en vognstang, så er du det, der hedder langsomt opfattende. Jeg vil gerne tale med dig, og jeg vil gerne tale med dig om det bedrageri, du står bag, eller din bank står bag. Det handler om Jyske Bank og Jyske Banks måde at drive forretning på. Kriminalitet er ikke sundt for en virksomhed, og det er slet ikke sundt for en virksomhed, der bliver opdaget. Vel, Anders Dam. Jeg synes, at du skal kontakte mig. Længere er den, ikke? Du kan bare indrømme, at du har lavet bedrageri, eller din bank har, for du tegner banken, så når banken laver bedrageri, så er det faktisk dig. Har jeg taget fejl? Anders Dam. Hvis du er i tvivl, eller du ikke mener, jeg er ret, så synes jeg, du skal sige noget til mig. Du kan jo starte med at sige, at det er ikke rigtigt, eller også kan du starte med at sige, undskyld, jeg har lavet fejl, siger du, ikke? Hvis jeg har lavet fejl, så kan du sige det. Jyske Bank har mange, der arbejder sammen med banken, blandt andet realmælerne. Jeg forstår ikke, banken ikke siger noget til mig, hvis det ikke er rigtigt, det jeg skriver. Men nu ved vi jo godt, det er rigtigt, det jeg skriver. Det er jo ikke forkert, vel? Det er jo ikke forkert, når jeg siger, at Jyske Bank har lavet bedrageri. Det er jo heller ikke forkert, at jeg siger, at Jyske Bank har overtrådt tinglysningsloven. Grundloven. Så hvis du er i tvivl om, hvorfor der holder en bil ude for en Jyske Bank en gang imellem, og du ser den her bil, så spørg dig selv, hvorfor siger Jyske Bank ikke noget til det? De har intet sagt. De har intet sagt til mig, og jeg har sagt til alle, der er ansat i banken, at jeg vil gerne fjerne de her biler. Men når korruption er styret højt op fra, hvad skal vi små folk så gøre? Hvis ikke jeg siger noget til det, så er der altså ikke nogen, der siger noget til det, og jeg holder altså ikke min mund. Anders Dam, det burde du have fundet ud af nu. Så hvorfor taler du ikke bare med mig? Nå, have en dejlig dag, ikke? Hej med dig.